Når vi bygger i dag, så har vi en tendens til at tænke meget lineært. Vi forestiller os, at der er en uendelig mængde ressourcer i den ene ende, som vi kan lave om til byggematerialer og byggekomponenter og bygge ind i husene. Og hvis vi ikke gør det godt nok, så bliver det til affald, og vi smider dem ud, og vi forestiller os i den anden ende, at der er en uendelig stor affaldsplads, losseplads, hvor vi kan smide materialerne ud. Det holder bare ikke. Fordi vi ved, at vi lever på en begrænset planet, hvor der kun er begrænsede ressourcer. Derfor bliver vi nødt til at tænke mere cirkulært. Og i en cirkulær økonomi, der er ikke noget, der hedder affald. Det handler om, at i stedet for at udvinde ressourcer og smide dem ud, når de er udtjente, at genbruge dem så lang tid som muligt. Og den bedste måde at gøre det på, det er ved at transformere og reparere det, der er i forvejen. Det, vi ser eksempler på nu, det er studerende på kultur, transformation og restaurering, der har givet forslag til, hvordan man kan transformere og give ny anvendelse til og energieffektivisere nogle eksisterende bygninger ude på Refshaleøen. Det, det handler om, det er at sikre, at materialeressourcerne bliver i bygningskredsløbet så lang tid som muligt, uden at gå på kompromis med de kulturhistoriske og æstetiske kvaliteter.